Du kan slappe helt af. Jeg ordner det. Det her, det er en regning til klimaministeren og den danske regering. Den er ikke blevet betalt, så derfor er den havnet her hos Tommy fra Klima Inkasso. Danmark har en gæld. En klimagæld. Den lyder på 5 milliarder danske kroner. Ja, du hørte rigtigt. 5 milliarder kroner, som den danske regering skal betale til verdens fattigste lande, hvis vi skal tage vores del af det globale klimaansvar. Det løfte blev givet ved klimatopmødet i Paris. Vi skulle stoppe med at forurene og holde op med at ødelægge klimaet. Og vi, de rige lande, skulle betale penge til de fattige, så de også kunne blive grønne. For vores allesammens skyld. Og hele verden klappede af aftalen. De fattige lande kan i hvert fald godt huske det. De lande, hvor klimakrisen allerede har ført til tørke, oversvømmelse, skovbrande. For det er dem, det går ud over. Men det er slut nu. Vi skal betale vores klimagæld. For nu er det Tommy fra Klima Inkasso, der krasser pengene ind. Og du skal hjælpe mig.